Skal du bruge et nyt komfur, så er den her model i et klassisk design fra Asko muligvis noget for dig. Se med her, når vi fortæller om dens vigtigste funktioner. Det er et induktionskomfur, som kendetegnes ved en hurtig reaktionstid. Den varmer hurtigere op end en traditionel kogeplade, og det er en stor fordel i en travl hverdag. Derudover har den energimærkning A+, som bestemt er i den pæne ende af skalaen. Selve betjeningspanelet på kogepladen er touch. Kogepladen er ekstra stor, og du vil få masser af plads til dit kogegrej, når du skal i gang med den helt store madlavning. Den har nogle store kogefelter på op til 20x20 cm, så du har rig mulighed for at have store gryder i gang på samme tid. Den er udstyret med AquaClean, som er et rengøringsprogram af ovenrummet. Skidt opløses af varm damp, som derefter let kan tørres af med en klud. Knapperne på komfurets front er push-pull-knapper, og det er med til at lette rengøringsarbejdet, da knapperne, som kan trykkes ind, kan indsamle meget støv og andet. Det slipper du helt for at bekymre dig for ved den her model. Ovenrummet er på 69 liter, hvilket er rigtig stort. Igen har Asko skabt mere plads til dig og din madlavning. Selve højden på komfuret kan justeres på op til 94 cm, så den passer ind i nyere køkkener, som er lidt højere end dem af ældre dato. Det er derfor en alsidig model, som kan tilpasses alle hjem. Lågen har soft close, så den altid lukker helt forsigtigt og blidt. Du er velkommen til at kontakte os, hvis du er i tvivl om noget.